Fucking lad lige varmt i dag, mand. Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal. Mit navn er Tine Maria, og i dag der skal jeg lave en video for jer. Jeg spurgte jer inde på min Instagram, der var noget, jeg godt kunne tænke at se sådan en Q&A omkring gymnasiet. Og der var helt vildt god stemning for det, og I har stillet mig en masse gode spørgsmål, så det synes jeg er mega dejligt. Tusind tak. Hvis I ikke allerede følger mig på Instagram, så kan I selvfølgelig gøre det. I kan også følge mig på Snapchat. Det skifter lidt, hvor jeg sådan beder folk om at stille spørgsmål, men Instagram har fået den der nye seje funktion, så det er nok mest den, jeg kommer til at bruge. Lige sådan baggrundsviden, hvis I ikke kender mig i forvejen. Jeg bor nede i Sønderjylland, og jeg har gået på Sønderborg Statsskole. Og jeg er gået ud af gymnasiet her i år, så ja, lad os egentlig bare hoppe ind i jeres spørgsmål. Var det hårdere, end du havde regnet med? Der er helt vildt mange, der er helt vildt bange for det der med, at det går fra folkeskolen, og så bliver det pissesvært på gymnasiet. Og det synes jeg overhovedet ikke var sådan. Ens lærer, de er interesseret i, at deres elever, de kan følge med. Og det kan de jo ikke, hvis de bare springer videre til noget, som ingen rigtig har lært. Jeg er ikke helt sikker, men man siger vist nok, at folkeskoleniveau er F-niveau, og så går man op på det, der hedder C, B og A-niveau. Så der er selvfølgelig et spring, men hvis man er fuldt okay med i 9. klasse, så synes jeg ikke, man skal have noget at være bange for, fordi at rigtig meget, synes jeg egentlig, i grundforløbet, det var noget repetition, især i matematik, så var der rigtig meget repetition af noget, man allerede godt vidste, så det skal man ikke være bekymret for. Bare slap af og prøv at følge med. Hvad synes du var det sværeste år på gymnasiet, og hvorfor? Det er helt vildt svært for mig at svare på, fordi alle år var svære i sig selv. Også fordi jeg valgte at skifte skole undervejs, og det gjorde også helt vildt meget. 3.G var nok det sværeste fagligt, synes jeg. Man er nødt til at fokusere i alle timer og følge med i alle timer. Og det er helt vildt sådan hårdt på en dag at skulle sidde og følge med og lytte hele dagen. Men det er også fordi, at det er en sidste chance for at forbedre sin karakter. Og der synes jeg bare sådan, at der ville jeg jo gerne have kommet ud med et godt snit. Så jeg synes helt klart, at 3.G det var det, der sådan var hårdest. Hvilke tegn har du i huen? Jeg har faktisk i dagens anledning taget min hue med. Jeg har for det første det her hak, som betyder, at jeg har kastet op. Jeg ved ikke, om man kan se det. Så har jeg selvfølgelig også fået klippet de der ting, og der har jeg for det første fået et lyn, der er her. Det er lidt svært for jer at se, men så har jeg også fået den her firkant herinde, som betyder, at jeg har drukket en ramme cider på under 24 timer. Det vil sige 24 cider på 24 timer. Nogle siger, at det skal være øl, men jeg kan ikke lide øl, så må man godt lige være med. Ja, tak. Så har jeg en trekant. Jeg skulle faktisk have en mere, men det fik jeg ikke lige klippet. Det er for at se solopgangen. Og så har jeg også to bølger, som betyder, at man har været ude af nøgenbad. Hvad var dine favoritfag? Jeg havde egentlig ikke som sådan nogle favoritfag. Jeg havde faktisk rigtig meget der med at gå i skole og sådan noget. Og jeg synes ikke, der var nogen af fagene, som sådan virkelig sådan sagde mig noget. Jeg kan helt vildt godt lide mediefag. Det synes jeg var mega dejligt, fordi jeg var så god til det. Så kunne jeg også godt lide biologi, men normalt har jeg aldrig rigtig kunne lide biologi. Det var faktisk på grund af min lærer, jeg begyndte at interessere mig for det. Mit bedste tip til at overleve 2.G, mit bedste råd til 2.G, det er nok egentlig bare at lytte til dig selv. Hvis der du kan mærke, at du begynder at blive stresset, så tag det med ro. Det er bare skole og sådan noget, så prøv ligesom at give dig lidt tid til at få slappet af. Hvis du for eksempel synes, det er svært at vågne om morgenen, er det så på grund af, at du bare er skoletræt? Er det på grund af menneskerne? Eller er det på grund af, at du bare virkelig ikke interesserer dig for det her? Det var det, jeg gjorde i 2.G, og jeg fik det 10 gange bedre, efter at jeg lyttede til mig selv og valgte at skifte mit gymnasie. Hvor meget fritid havde du? Det er helt utroligt forskelligt, alt efter hvilket år man er på, hvilken linje man har, hvilke fag man sådan har valgt at trække op med hensyn til niveau osv. Jeg havde i 3.G ikke særlig meget fritid, og det er nok også derfor, at min kanal har stået temmelig stille i 3.G. I 1. og 2.G, der havde jeg mere fritid. Det handler også om, hvad man selv gør det til, fordi vælger man at bestræbe sig for at lave alle lektier og alle afleveringer, så har man ikke ret meget fritid. Men vælger man at prioritere, ligesom, det er lidt det, som hele det, man lærer sig på gymnasiet, der er at prioritere sine ting. Hvis du vælger at prioritere nogle forskellige ting over noget andet, så bliver det meget lettere at overleve gymnasiet generelt, og man behøver ikke at lave alle lektier til alle timer. I gennemsnit, hvor mange afleveringer havde du om ugen? Jeg havde, jeg vil nok sige, 1-2 om ugen. Det var ikke særlig meget. Det er også meget præget af, hvilke fag man har, hvilket niveau man har det på. Fordi jeg havde fx i 2.G på min gamle skole, der havde jeg utrolig mange afleveringer. Der er noget, der hedder elevtimer, hvor de sætter tid af til fx den her aflevering. Den burde tage ca. 5 timer at lave. Nogle gange kunne jeg have 20 elevtimer på en uge. For det første så er det ikke okay, fordi man må maks have 10 elevtimer på en uge. Og så for det andet, så var det også på grund af, at jeg blandt andet havde valgt at tage matematik og på B-niveau. Matematik på B-niveau har utrolig mange elevtimer, og derfor så skal man også tænke, har jeg virkelig lyst til at sætte mig hen og lave alle de her afleveringer? Jeg har personligt tænkt, jeg er nødt til at have matematik på B-niveau, og så må jeg bare se, om jeg kan komme igennem det, og jeg ved godt, at jeg har svært ved det. Jeg fandt så ud af, at det blev 10 gange sværere for mig, fordi niveauet var højere,
min lærer var dårligere, og, fordi vi fik en ny lærer. Og derudover, så hver gang vi fik en ny aflevering, så fik jeg det bare så dårligt, fordi jeg kunne ikke finde ud af det. Men da jeg skiftede skole, så ændrede det sig helt vildt meget, og jeg fik ikke lige så mange afleveringer før. Det er jo lidt mærkeligt, men det afhænger af, hvilken skole du går på, og hvilke fag du har, og hvilket niveau du har på, tror jeg. Er der et meget stort pres angående karakter? Det handler meget om, hvad man selv gør det til. Lærerne går ikke rundt og presser dig for, at du skal få en bedre karakter. Det har jeg i hvert fald personligt ikke oplevet. Altså, de går ikke rundt og siger, at du skal til at stramme op eller et eller andet, medmindre man virkelig er sådan langt nede. Presset, det kommer fra dig selv, og det kommer an på, hvor meget du går op i at få en god karakter. Så for eksempel kunne man se i den video, som jeg lavede, hvor jeg blev student, den kan vi se heroppe. Det er noget af det første, jeg overhovedet siger i videoen, der jeg havde det mega skod på min karakter. Og jeg tænkte bare sådan, at det kan vel, og jeg brød helt sammen nu. Og det er fordi, jeg presser mig selv alt for meget. Så det handler egentlig bare om sådan, hvad du selv gør det til. Hvilken linje gik du på dit gymnasium? Da jeg startede i 1. G, der startede jeg i en linje, der hed Engelsk A, Samfundsfag B og Mediefag B. Jeg valgte så at skifte mit gymnasium fuldstændig, og så var det, at jeg kom over på en linje, der hed Engelsk A, Samfundsfag B og Religion B. Gik du direkte over til gym efter 9. Ja, det gør jeg. Havde du karakterspring, da du gik fra folkeskolen til gym? Hvis jeg sammenligner mit afgangsbevis fra folkeskolen og mit afgangsbevis fra gymnasiet, så ser det egentlig temmelig ens ud. Jeg har faktisk fået bedre karakterer i gymnasiet, end jeg har fået i folkeskolen. Hvordan har du det med dit snit? Jeg er sådan set fint og glad og tilfreds. Jeg ville selvfølgelig godt have haft en lille bitte smule højere, men sådan, det generer mig overhovedet ikke, fordi at det sidste stykke tid på gymnasiet formåede jeg faktisk at hæve mit gennemsnit helt vildt meget. Hvis nogen var interesseret i det, så lå mit snit på 8,5. Mister man venner fra folkeskolen? Ja, det gør man. Altså, jeg har utrolig mange venner fra folkeskolen, som jeg snakker med som sådan. Men der er også rigtig mange af mine venner fra folkeskolen, som jeg stadig snakker med. Så altså, det kommer også an på, hvad man selv vælger at gøre ved det. Hvis man har nogle venner, som man bare synes er værd at holde fast i, så skal man også holde fast i dem og blive ved med at snakke med dem og mødes op med dem og sådan noget. Men ellers så ja, så mister man dem. Er der alkoholforbud til gymnasiefester? Vi må ikke tage vores eget alkohol med ind, men de solgte sådan, så man kunne købe øl og mokai og sådan cider og sådan noget der. Men altså, de fleste drak sig jo også bare sådan virkelig stive inden, og så gemte de dem ude i buskene, så når man tog i byen, kunne man lige, du ved, drikke noget og så tage videre i byen. Der var helt vildt mange gode spørgsmål, og jeg kunne slet ikke nå at svare på dem alle sammen. Men hvis det er sådan, at I gerne vil have, at jeg laver sådan en part 2, så må I meget gerne skrive det. Eller hvis I bare gerne vil sådan se dem sådan en Instagram Q&A-session eller et eller andet, så må I meget gerne skrive det nedenunder i kommentaren. Så kan jeg sådan tjekke og regne ud, hvad I gerne vil. Hvis I ikke allerede følger om på Instagram, så kan I selvfølgelig gøre det lige her. Og ja, så ses vi i min næste video. Hej hej!